Jeg tror, at inklusion er mulig, men jeg tænker jo, at inklusion meget, meget mere visionært end det, vi ser, der sker i folkeskolerne her i dag. Jeg tænker inklusion som at alle skal kunne rummes, sådan som de er, og at alle skal trives og være i udvikling. Og det er ikke så meget det, som vi hører fra de forskellige skoler rundt omkring. Der er det mere, jamen kan vi placere det her barn i den her klasse, uden at det koster for mange lærerkræfter og for mange omkostninger ved det, uden at det bliver for dyrt. Der var ikke nogen, der spurgte os om, hvordan kunne man eventuelt gøre det her som mennesker med autisme igen med at blive sorteper. Det var der ikke. Det synes jeg også er sådan lidt mærkeligt, ikke? Fordi jeg tænker jo egentlig, at vi havde kunne bidrage med rigtig meget viden. Og at vi allerede på nuværende tidspunkt ville have kunne spare en lille formue, altså, hvis vi havde fået lov til at bringe lidt viden ind i inklusionen. Altså det virker sådan lidt som sådan en hovsaløsning, der er foregået. Ja. Og det skulle også gå meget, meget hurtigt. Og så har man jo inkluderet efter en procent, og ikke efter, altså, hvordan børnene havde det, eller hvilken grad af autisme de havde. Man har bare sagt, 96% skal inkluderes. Sådan lidt, altså det er sådan meget kvalitativt i forhold til ligesom at tænke på, hvad er det, børnene har brug for, og kan de overhovedet inkluderes og sådan noget. Hvad er det for nogle børn, vi har med at gøre? På et tidspunkt så tænkte man, at hvis man bare fik en specialskolelærer, stort set en, ind på en folkeskole, at så kunne vedkommende sørge for at være problemløse og også ligesom sprede viden ud til alle andre. Og det kan man ikke, fordi der skal være et fagligt fællesskab. Man skal kunne spare om ting, og det har man jo også altid gjort på specialskolerne. Det er jo ikke sådan, at en lærer kan løse alle problemer. Så der skal være sådan et miljø, hvor man kan spare med hinanden. Altså, jeg tænker ikke. Jeg oplever ikke, at det fungerer nogen steder. Nej. Jeg tænker, at den her viden, al den specialisering, vi har oparbejdet, og der kan man også sige, at Danmark har faktisk været foregangsland. Vi har været rigtig, rigtig dygtige, altså. Jeg har jo haft en idé om, at vi faktisk var så dygtige på det her område, at vi kunne eksportere vores know-how. Så jeg tænker faktisk, at man skyder sig selv i foden på mange, mange områder, hvis vi bliver dårlige til at, eller dårligere, altså til at give de her børn det, de skal have, og vores viden forsvinder. Jamen på et eller andet tidspunkt, så vil det her vende, og så vil vi finde ud af, hold da op, nu mister vi en hel generation af handicappede børn, det er vi nødt til at gøre noget ved, og så skal vi til at opbygge det hele igen. Og det er jo ulige alt andet meget, meget dyrere at skulle oparbejde viden, end det er at vedligeholde den. Jeg tror, konsekvenserne er uhyggelige. Jeg hedder Heidi Tamestrup, jeg kommer fra Landsforeningen Autisme. Og kan du ganske kort beskrive, hvad I arbejder for? Landsforeningen Autisme arbejder for at bedre forholdene for mennesker med autisme og for deres pårørende. Og vi har lige omkring 9.000 medlemmer, og det er faktisk både fagfolk, professionelle, der arbejder på området og interesserer sig sådan særskilt meget for det, og så forældre og rigtig, rigtig mange unge mennesker også, der har autisme selv. Jamen, jeg tror faktisk, at dem, der har lavet inklusionsloven, havde sådan en idé om, at nu skulle alle inkluderes, og der var ikke var nogen, der skulle skilles ud. Og det har jo ligesom været sådan en politisk bølge, der har været, ligesom der jo så også er, altså, i forhold til Salamanca-erklæringen osv., så skal handicappet jo være en del af samfundet. Men jeg tror bare, at der er mange ting, man har misforstået. For eksempel så er der jo børn, som faktisk har det bedst ved at være inkluderet på en specialskole. Hvor man så bare ikke har tænkt på, at det ikke nødvendigvis behøver at være i den der helt normale ramme, at børn bliver inkluderet. Altså, at være en del af samfundet, det er man altså også, hvis man er på en specialskole. Så der er ligesom nogle vendinger og nogle ord, der er blevet brugt. Jeg synes, jeg oplever rigtig mange italesættelser. Sådan noget som at være ekskluderet fra fællesskabet. Det er sådan noget nyt, ikke? Der er kommet ind i sproget også.
Jeg tror, at politikernes visioner har været store, og de har været gode. De har bare ikke rigtig vidst, hvad det var, de snakkede om. De har ikke vidst, hvad det betød at have en hjerne, der opfattede alting anderledes, og som var helt forskellig fra andres. Hvor stort et socialt problem det faktisk er. Og så oplever vi også, at man er begyndt at snakke lidt om inklusion. Det er ligesom om, der er nogle ord, der er røget ud af sproget i forhold til autisme. Før, der var man meget bevidst om hele tiden at sige, at det her var autisme var en gennemgribende udviklingsforstyrrelse. Og det der gennemgribende, det har man sådan skubbet lidt til side. Det bruger man ikke så meget mere. Nu er det sådan lidt, man er sådan en lille smule socialt handicappet, hvis man har autisme. Og så er det altså, at man kommer til at få flaget i det hele lidt. Og hvis man har opfattelsen af, at autisme er, at man er en lille smule socialt handicappet, så kan man altså ikke behandle de her børn ordentligt. Og så kan man heller ikke finde ud af at give dem den støtte, de skal have. Fordi så har man ligesom sådan nedvurderet graden af de særlige behov, det her barn har, til at være næsten ingenting. Bare et lille skub bagi og lidt opmærksomhed fra læreren, så skal det nok gå. Og sådan er det ikke. Der skal nogle helt særlige tiltag til, og noget helt særlig viden til, og noget helt særlig støtte til. En af de ting, der lå til grund, det var jo det der med, at en tredjedel af skolebudgettet gik til specialskolerne. Ja. Og at man gerne ville have de midler over i den almindelige skole, og dermed løfte det faglige niveau for alle elever. Er det det, der er sket ifølge din overbevisning? Jamen, altså det er faktisk blevet målt, at det er det en del steder. Der er pengene faktisk fulgt med barnet. Eller det er fulgt med over til skolen, kan man sige, men det følger slet ikke barnet. Og det er der gode grunde til, fordi vi har udsultet folkeskolen i årevis, og det er jo sådan, at det kan godt være, at man har et barn med, nej, slutter en klasse med flere inklusionsbørn i, men det kan så også godt være, at man har tre klasser, hvor der er sygdom blandt lærerne, så derfor er der slet ingen lærer i de klasser, så kan det jo godt være rigtig svært at have tolærersystem i en klasse, og så have flere klasser, der går helt uden lærer. Så det vi ser, det er, at de penge, som man kan bevise, faktisk er fulgt med over i den skole, hvor barnet går, de bliver bare brugt på alle mulige andre ting. Og det er altså lige fra at lave reparationer, som har skulle til i overvis, og til at sørge for, at bare alle klasser har lærere, og måske til at få flere bøger på skolebiblioteket, eller altså rigtig mange forskellige ting. Så er der en meget, meget vigtig ting også, som på en eller anden måde slet ikke bliver snakket om eller debatteret, men det er jo, at årgangene, altså de årgange, hvad hedder sådan noget, som kommer ind på skolen, de er meget, meget mindre, end de har været før. Og det koster rigtig, rigtig mange penge at have små skoleklasser gående med helt almindelige børn, fordi at de skal jo have den samme undervisning, som de store årgange har skulle have. Så altså noget af det, vi hører også fra skolelederne, er jo, at der går også rigtig mange penge til det, fordi der er ikke fuldt penge med til den slags. Så det er skolen generelt, der får glæde af det. Det er meget, meget få steder, hvor vi hører, at pengene sådan direkte er fuldt med barnet. Og nogle af de undersøgelser, vi laver, viser jo også, at det er meget, meget få klasser, hvor der er to lærere i klassen. Jeg har nogle tal fra SFI, en nylig udkommet SFI-rapport, der hedder, at 4 ud af 10 inkluderede børn får støtte i dagligdagen. Hvad tænker du om sådan et tal, når vi snakker om børn med autisme? Altså, jeg tænker jo, at det er alt for lidt. Men jeg tænker faktisk også, at jeg tror, det er mindre end 4. Så jeg synes, det er sådan lidt et skrækscenarie, vi ser lige nu. Og samtidig så når jeg sådan snakker med nogen om det, så siger de, jamen bare vent Heidi, det skal blive en lille smule slemmere, end det er nu. Og der skal lige være nogen, der falder ned imellem de her to stole. Ikke? Det skal gå rigtig galt for nogen, så skal det nok vende sig. Og så tænker jeg bare, at det skal ikke være mine børn, det går ud over. Altså, hvordan kan man acceptere, at det går ud over nogle børn? Det har jeg meget, meget svært ved at forstå. At vi ligesom skal ofre nogle handicappede børn for at få folk til at forstå, at det her det faktisk er et problem. At det, vi siger, det passer. Og så skal det nok vende og blive bedre. Det tænker jeg, når man sådan lidt umenneskeligt gør tingene, når man sådan ser det lidt som ting. Når mennesker bliver til ting, så kan man godt tage sådan nogle beslutninger som,
at nå, jamen, det koster altid lidt, når man skal lave nogle nye tiltag. Men lige så snart man begynder at kende de her mennesker, det så faktisk går ud over de her inkluderede børn, som har det virkelig, virkelig dårligt, så bliver det jo til rigtige mennesker, og så er det meget, meget sværere. Så det sjove er jo også, at sådan nogle beslutninger, for eksempel om inklusion, de bliver altid taget af nogen, der ikke er helt tæt på. Fordi lærerne har jo hele tiden sagt, at det her, det er noget, der skal tilføres flere ressourcer, og de skal have en ordentlig uddannelse, de her forskellige handicap, hvis de skal løfte opgaven. Og det er jo igen, fordi de er meget tæt på, de kan godt se, hvad der egentlig er behov for at løfte opgaven. Altså, jo, hvis alle de ting, vi blev lovet dengang, at inklusionsbølgen ligesom var på sit højeste, at nu skulle alle inkluderes, og selvfølgelig, vi skulle have alle pengene kanaliseret over fra specialskolerne, de skulle over i folkeskolen, og alle de her meget, meget dygtige lærere, vi har, de skulle, alle de her meget specialiserede autismepædagoger, som vi har brugt en formue på at uddanne specialpædagoger, de skulle følge med over i folkeskolen. Hvis alle de her meget, meget fine intentioner, de var lykkedes, så tror jeg også, at der havde været en rimelig mulighed for, at det kunne fungere. Ikke uden, at man havde kigget på rammerne. Altså 28 børn, og så stort set alle børn med handicaps inkluderet. Det tror jeg ikke på. Men hvis man havde holdt alle de der løfter, der nu lå, før vi startede inklusionen, så var det i hvert fald ikke gået galt så hurtigt, som det vi ser, der sker lige nu. Men hvad er det, hvad er der reelt sket? For eksempel med de lærere fra specialskolerne? Altså det, jeg hører fra mange af dem, det er, at dem, der arbejder på specialskole nu, det vil jo rigtig, rigtig gerne bruges. Specialskolerne er jo nogle kompetencecentre, som faktisk tænker, hvorfor i alverden er der ikke nogen, der spørger os om at komme ud og undervise lærerne i folkeskolen, eller hvorfor i alverden er der ikke nogen, der trækker os ind, når der opstår nogle af de her problemer. Fordi skoleværing har man for eksempel, hvis vi nu tager det som eksempel, det har man altid kendt blandt børn med autisme. Men børn med autisme, der går på en specialskole og har skoleangst eller skoleværing, der ved man jo godt, at man skal sætte ind lynhurtigt. Og så hiver man jo alt specialpædagogikken op af posen, og man tænker, hov, hvad er der lige gået galt her? Hvad er det, vi ikke lige har set? Og så får man lynhurtigt barnet i skole igen. Men det vi så ser i folkeskolen lige nu, det er jo børn, der ikke har været i skole i 6 måneder. Enkelte børn, der slet ikke har været i skole i et år eller mere end et år. Så man får ligesom ikke løftet opgaverne. Og i mange tilfælde, så kommunerne giver forældrene skylden for, at barnet ikke kommer i skole. Og det er jo også sådan det er jo ikke nogen særlig konstruktiv måde at løse opgaven på, at man bare sender sorte pære videre. Men altså, alle de børn, der gik på specialskolerne tidligere, Deres skoler, de står tomme nu. Hvad sker der med de undervisere lige i øjeblikket? En del af dem, har jeg hørt, søger ind i folkeskolen, men de kan jo om nogen se, at tingene ikke fungerer, og at forholdene er helt umulige. Også fordi mange af dem har jo været i de her ting, hvor man ligesom har arbejdet i årevis på, at nu skal vi have det hele optimeret til at tage sig af de her børn, der har de særlige behov. Så for dem er det jo oplagt, at det ikke fungerer, og de kan jo ikke, de ved, hvad det rigtige er. De har prøvet det, der har fungeret, og de ved, hvad det er for nogle metoder, man skal bruge, hvad for nogle forhold, der skal være, hvordan rammerne skal være. Og så er det altså rigtig, rigtig svært at gå hjem hver dag og tænke, hold da op, hvor har jeg bare ikke... Hvor har jeg bare ikke kunne yde mit bedste? Der er jo lærerflugt lige nu. Og mange af dem er jo alle de ildsjæle, vi har haft. Hvad sker der med den viden, som før var samlet på specialskolerne? Kan man oppebære den, når de ansatte bliver spredt for alle vinde? Nej, fordi det er jo mennesker, der er bærere af viden. Know-how og specialisering, det er jo ikke noget, som man kan hente ned fra en eller anden. Ja, jeg ved ikke hvad. Altså det er kun mennesker, der kan opbevare det. Altså specialskolernes viden er jo blevet meget udtyndet. På et tidspunkt så tænkte man, at hvis man bare fik en specialskolelærer stort set en ind på en folkeskole, at så kunne vedkommende sørge for
at være problemløser og også ligesom sprede viden ud til alle andre. Og det kan man ikke, fordi der skal være et fagligt fællesskab. Man skal kunne spare om ting, og det har man jo også altid gjort på specialskolerne. Det er jo ikke sådan, at én lærer kan løse alle problemer. Så der skal være sådan et miljø, hvor man kan spare med hinanden. Så jeg tænker ikke. Jeg oplever ikke, at det fungerer nogen steder. Nej. Jeg tænker, at den her viden, al den specialisering, vi har oparbejdet, og der kan man også sige, at Danmark har faktisk været forgangsland. Vi har været rigtig, rigtig dygtige, altså. Jeg har jo haft en idé om, at vi faktisk var så dygtige på det her område, at vi kunne eksportere vores know-how. Så jeg tænker faktisk, at man skyder sig selv i foden på mange, mange områder, hvis vi bliver dårlige til at, eller dårligere, altså til at give de her børn det, de skal have, og vores viden forsvinder. Jamen på et eller andet tidspunkt, så vil det her vende, og så vil vi finde ud af, hold da op, nu mister vi en hel generation af handicappede børn, det er vi nødt til at gøre noget ved, og så skal vi til at opbygge det hele igen. Og det er jo ulige alt andet meget, meget dyrere at skulle oparbejde viden, end det er at vedligeholde den. Jeg tror, konsekvenserne er uhyggelige. Jeg har været på en studietur i Canada, hvor de siger, de har inkluderet i 30 år, hvor de siger, det lykkedes. Hold da op, mand, alle de børn, jeg så med autisme. Deres øjne, de var helt døde. Der var ikke nogen, der lagde mærke til det. Og så havde man lavet alle mulige foranstaltninger inde i klasseværelserne. Hvor man kan sige, at de havde deres helt eget skrivebord og måske sådan en hel reolvæg, der nærmest omkransede dem. Og så synes man, det var god inklusion. Og hvor jeg tænker, nu er det egentlig ikke fordi, at jeg har noget imod, at man sætter skillevægge op og ligesom laver et individuelt rum for børn, der har autisme. Fordi det er tit nødvendigt for, at de kan koncentrere sig. Så det er ikke fordi, jeg ikke synes, at det må se anderledes ud. Fordi det kan andre jo bare anerkende og acceptere. Men jeg tænker bare, at det er meget, meget vigtigt, at de får lov til at have autisme. Altså, de får lov til at være den person, de er, så det ikke går ud over deres selvværd. Og på den studietur, vi var på i Canada, i en stat, som har inkluderet børn med autisme i 30 år, New Brunswick hed den, der var vi på en skole, hvor der var en stor teenager, som sad i et gammelt rengøringsrum. Det lagde de bare frem for os. Jamen, det var også en del af inklusionen. Det var ikke alle, der kunne inkluderes. Og der var to meget, meget brede mænd i det rum hele tiden. Og hvis den ene skulle på toilettet, så skulle man først tilkalde den anden. Og det går jo imod alt, hvad vi ved om måden, man behandler mennesker med autisme på i Danmark. Fordi vi ved jo godt, at hvis der sker en konflikt, så i 95% af tilfældene, så er det os, der har sørget for, at den er eskaleret. Altså os, der ikke har været opmærksomme nok i forhold til at igangsætte noget konfliktnedtrapning. Eller os, der ikke er opmærksomme nok på, hvad der sker med den her elev, så vi derfor kommer til at optrappe et eller andet. Og det er altså sådan nogle ting, jeg slet ikke nåede til Canada endnu. Der havde vi det her lille rengøringsrum, og vi havde to brede gutter, der skulle være der hele tiden. Hvor jeg tænker, i Danmark, der ved vi jo godt, at hvis der er ved at trække op til noget aggression ved et barn, der har autisme, jamen så går vi ikke tæt på og lægger et hånd på skulderen og siger en hel masse ting lige efter hinanden. Så går vi nogle skridt væk, og vi sørger for ikke at have øjenkontakt. Vi prøver måske at få den her elev ud ligesom under åben himmel, fordi så er det jo, at alting opløses. Sådan ligesom. Så jeg tænker, der er jo rigtig meget med metoder, der er rigtig mange ting, man skal være opmærksom på. Det er meget, meget vigtigt, at vi hele tiden husker, at det her, det er nogle anderledes mennesker, der har nogle helt anderledes behov, som reagerer anderledes, og det er vi jo nødt til at kunne takle. Også så vi ikke lige pludselig ender med børn i små rengøringsrum, der bliver overvåget, og altså, det ligner jo et fængsel.
i New York er der et projekt, som hedder NEST, altså redde, hvis man oversætter det direkte, hvor og der står almindelige børns forældre faktisk på ventelister for at få deres børn ind i nogle autismeklasser, hvor man så har inklusionen på den måde, at man har lavet rammerne, hele miljøet er tilrettelagt efter, hvad børn med autisme har behov for, det vil sige små sammenhænge, meget struktur, at man hele tiden ved, hvad der bliver forventet af en. Alting er skemalagt, og man bliver forberedt måske dagen før på, hvad der skal ske i morgen. Og så inkluderer man så de almindelige børn ind i de her autismeklasser, og det fungerer fantastisk. Og det, man har fundet ud af, er, at alle børnene lærer mere. Det er tankevækkende. Ja, det er tankevækkende. Det kunne være lidt rart, hvis man ligesom kiggede lidt uden for den her almindelige ramme, som jo er folkeskolen. Fordi den har jo i virkeligheden mere eller mindre i hvert fald set ud på samme måde de sidste mange hundrede år. Og måske var det der, man lige skulle begynde at kigge lidt og ændre noget. Og få det gjort lidt mere i det hele taget menneskevenligt, tænker jeg jo. Jeg tror ikke, der er nogen børn, som synes, det er særlig fedt, det her med 28 elever. Og ja, måden det fungerer på, kunne godt optimeres, tænker jeg. Så det var godt for alle, og ikke bare for børn med autisme. Og det er jo i virkeligheden det, vi alle sammen ønsker. Også når vi snakker inklusion, ikke? At alle har det godt, og at alle bliver set og hørt, og kan være i sammenhængen, uden at de ligesom skal være inklusionsbørnene. Fordi der er opstået nogle helt nye udtryk også, som man kan sige, hold da op, hvor er det stigmatiserende. Når vi har to inklusionsbørn i vores klasse, så kan man næsten ikke snakke om inklusion, synes jeg, hvis man laver nogle nye ord omkring dem, som kan definere dem. Jeg har ikke hørt om pilotprojekter, før inklusionsloven blev indført. Jeg har hørt om et par stykker, efter loven er blevet indført. Og også nogen, som bliver italesat, som om, at de har fungeret rimelig godt. Men jeg har ikke sådan nærmere kendskab til dem. Det kan jeg lige så godt indrømme. Hvad tænker du om, at man laver en lovgivning, uden ligesom at have et grundlag at lave den på, at en hel generation af børn bliver forsøgskaniner? Mm. Jamen, jeg tænker jo, at det er sådan lidt, når man får en god idé, og så handler man på den lige med det samme, og så tænker man måske ikke på, at det her det er rigtige mennesker, som ligesom bliver statister i den her plan, vi selv lige har lagt. Det kan jo godt skræmme mig lidt. Og også fordi, at vi jo ved, at de mennesker, der laver loven, det er jo ikke dem, der har kendskab lige præcis til det her særlige område. Så det, altså, der sker et eller andet med magten, ikke? Hvor man godt lige kunne have haft nogle mennesker med på sidelinjen, som egentlig havde vidst, hvad det var, det lige drejede sig om, det vi tog beslutning om nu. Der var ikke nogen, der spurgte os om, hvordan kunne man eventuelt gøre det her, så mennesker med autisme igen med at blive sorteper. Det var der ikke. Det synes jeg også er sådan lidt mærkeligt, ikke? Fordi jeg tænker jo egentlig, at vi havde kunne bidrage med rigtig meget viden. Og at vi allerede på nuværende tidspunkt ville have kunne spare en lille formue, altså, hvis vi havde fået lov til at bringe lidt viden ind i inklusionen. Altså, det virker sådan lidt som sådan en hovsaløsning, der er foregået. Ja. Og det skulle også gå meget, meget hurtigt. Og så har man jo inkluderet efter en procent, og ikke efter, altså, hvordan børnene havde det, eller hvilken grad af autisme de havde. Man har bare sagt, 96% skal inkluderes. Sådan lidt, altså, det er sådan meget kvalitativt i forhold til ligesom at tænke på, hvad er det, børnene har brug for, og kan de overhovedet inkluderes og sådan noget. Hvad er det for nogle børn, vi har med at gøre? Det er ligesom blevet til et tal, til en ting, ikke? Som man sådan kan. Okay. Også fordi, man kan sige, der er jo, altså der er jo nogen, der er jo de her 4%, som ikke skal inkluderes. Men hvad nu, hvis der lige pludselig bliver flyttet rigtig mange autistiske børn? Så må man så sige, ja, altså i virkeligheden, efter vores kriterier for, hvem der skal inkluderes og hvem der ikke skal inkluderes, så skulle du egentlig inkluderes. Det kan du desværre ikke, fordi at vi har allerede de 4%, vi kan have i specialskolerne. Det er sådan lidt en underlig måde at gøre det på.
Hvilke forandringer ville vi se, hvis du kunne ændre på lovgivningen, eller Autismeforeningen kunne ændre på lovgivningen, som den er i dag? Jamen, så tror jeg faktisk, at jeg ville vedblive og sige, at alle de børn, der overhovedet kunne, skulle inkluderes. Og så ville jeg lave helt om på rammerne, så alle børn fik det meget bedre. Jeg ville lave nogle mindre grupper, og så ville jeg have nogle flere lærere, og så ville jeg investere. Fordi jeg tænker, at de børn, der går i skole nu, det er jo også dem, vi skal have ud på arbejdsmarkedet. Det er jo dem, der skal sørge for, at vi får noget handel og noget eksport, og det er dem, der skal sørge for, at de næste generationer får et højt socialt sikkerhedsnet og alle de her ting, som vi har haft råd til indtil nu. Altså, det er ligesom vores fremtid, som vi har sparet så meget på og fortsætter med at spare på. Og det kan jeg jo slet ikke se giver nogen mening. Det kunne da godt være, at jeg lige skulle stille op til et eller andet. Nej, men man ville helt sikkert se investering. Investering i børnene. Og i alle børn i virkeligheden. Fordi at jeg synes egentlig også, det er skræmmende, at man har sådan en skude som folkeskolen, der egentlig har været på vej ned i mange, mange år, og er blevet lappet på. Altså, og nu bestemmer man så også, at nu sætter vi alle de handicappede derind også. Jeg har faktisk en... Indimellem så får jeg sådan en tanke, som er måske temmelig syg, og så alligevel skræmmende realistisk, at vi om ganske, ganske få år har en helt ny slags specialskoler. Og det er jo det der skræmmebillede i forhold til, at vi hører, at rigtig, rigtig mange forældre til almindelige børn, de tager deres børn ud af skolen og sætter dem på privatskoler og på, hvad hedder det? En anden slags skoler også. Nå, privatskoler er forskellige slags. Så der til sidst kun er handicappede børn tilbage i folkeskolen. Hold da op, nogle meget, meget billige specialskoler, vi har så. Det aller, aller vigtigste, det er, at man bibeholder det her individuelle. At hvert enkelt barn er et helt unikt barn. Og vi skal finde ud af, hvad lige præcis det her barn har af styrker og svagheder. Og så skal vi tage det meget, meget alvorligt. Og så skal vi sørge for at få bygget bro til de andre elever. Og sørge for, at alle lærerne har kendskab til lige præcis, hvad det her enkelte barn har brug for. Så vi ikke taber nogen. Jeg synes ikke, det må koste menneskeliv at inkludere. Det kan jeg slet ikke acceptere. Hvad vil det koste i praksis? Hvad skal der til i praksis? Der skal... mange flere mennesker til, og der skal meget mere uddannelse til. Og så skal der nogle bedre rammer til. Man er nødt til at retænke de rammer, som der er i folkeskolen lige nu. Vi skal have nogle mindre grupper. Vi skal have nogle lokaler, der er nemmere at være i. Vi skal have mere forudsigelighed. Ja.